Så er vi jo så færdige med overhænderne, så vender vi og går ind og kigger ind i hænderne. Og der skal man jo huske, at den venstre, den handler om fortid, potentialer, evner, hvorimod den højre jo mere er fremtiden og det, der kommer til at ligge frem i tiden. Og det er det samme, om man er det, man kalder kite-hånd, venstrehånd, fordi man går ud fra, i hvad side hjertet sidder. Og der går man jo så ind og kigger på linjer, på bjerge, på de armbånd, vi har liggende, bøjefuger, vi har liggende op i håndledet. Og alt det kommer vi jo dybere ind i en læsning. Og der går vi jo ind og kigger på håndfladen, og der ser vi jo på linjer, på bjerge, og vi ser op i armbåndene på de bøjefuger, man har liggende her. Og så er der mange, der spørger om, når vi går ind og kigger i hænderne, om der er nogen forskel på, om man er venstrehåndet eller højrehåndet, og det er der ikke. Det er sådan, at venstre hånd, det repræsenterer fortiden og det, man har med sig, altså potentialer og evner, hvorimod højre, det er mere fremtiden. Og man kan sige også den måde, som man vælger at udnytte sine evner på. Når man så går ind i hænderne, så starter man med at kigge på de her fine armbånd, bøjefuger, man har liggende i håndledet. Og man siger, at det, der ligger i den venstre, det er den råstyrke, man har fået med i arv fra sine forfædre. Og når man så går ind og tæller, så ligger der jo her 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. Man siger, at når man har 4, så henter man sig en 100-års fødselsdag. Men hvis man har mere end 4 i venstre, så er man også en gammel sjæl. Så er det ikke første gang, man er landet her på jorden. Når man så går over i højre, så ser man på, hvordan man forvalter sin arv. Og hvis man også har 4 her, så er der jo fin balance. Så behøver man slet ikke at spekulere mere på det. Men hvis der er færre armbånd i den højre end i den venstre, så er det sådan lidt en løftet pegefinger. Du skal ind og se på, hvordan du behandler dig selv, og måske omlægge dit liv på en eller anden måde. Det gode er, at hvis man laver nogle omlægninger, så kan det ret hurtigt ses i armbåndene, så man kan gøre noget selv.